Jeg står lige her og ved at pumpe mit subbræt, fordi jeg godt kunne tænke mig at komme ud og sejle en lille tur. Og subbrættet, det skal have et tryk på cirka 1 bar, lidt over 1 bar. Og jeg er ved at være deroppe af nu. Jeg ved ikke, om man kan se her, at jeg er oppe på omkring 0,8-0,9 bar. Og det begynder at blive lidt hårdt nu. Går meget godt i starten, men der skal efterhånden lægges lidt kræfter i at få pumpet brættet det sidste stykke op her. Så faktisk, jeg ved ikke om man kan se, at det er lidt anstrengende. Hvis jeg prøver at gøre det med en hånd, så er det næsten umuligt, for i hvert fald for sådan en som mig, som er på kontor nu. Så lad os prøve en gang at få pumpet det sidste. Så fik jeg klaret det. Men prøv lige at lægge mærke til en gang. Nu pumpen, den var hård at trykke ned, men den var ikke hårdere at trykke ned, end jeg faktisk godt kunne trykke ned med min egen vægt og mindre end det. Men prøv en gang at se her, hvor hårdt brættet det faktisk er blevet. Det er faktisk blevet så hårdt. At det sagtens skal bære min vægt. Så hvordan kan det være? Nu fik jeg jo endelig med møje og besvær pumpet mit surfbræt, så nu er jeg gået i gang med at pumpe min cykel, sådan så jeg kan få cyklet ned til stranden og få sejlet lidt. Så jeg er altså gået i gang med at pumpe den, og cykeldækket her, det skal pumpes op til 5 bar. Det vil altså sige, det er 5 gange så højt et tryk, som surfbrættet skulle pumpes op til. Men prøv at se her, når jeg pumper. Det er faktisk ikke specielt svært for mig at trykke stemplet ind. Så hvordan kan det nu være, at det er så nemt for mig at trykke det her stempel ind, når det her dæk jo skulle have 5 gange så højt tryk, som det var, da jeg skulle pumpe mit surfbræt op? På svaret sidste video. Ja, jeg ville jo nok være lidt sløj surfer, hvis ikke det var, jeg lige fik afsluttet videoen her med en lille sejltur. Så det er jo ikke fordi, det egentlig bare er sjov og fis og ballade det hele, fordi det her med at sejle, det handler faktisk også i virkeligheden om tryk. Fordi hvorfor er det, at et skib det kan sejle på vand? Jamen, i virkeligheden, så handler det jo om opdrift. Så der er en eller anden form for opdrift, som skubber skibet her opad. Så lad os lige prøve at se lidt nærmere en gang på det. Okay. Så nu har jeg taget med mig her en træklods. Og det er jo nok ikke en overraskelse for jer, at når jeg prøver at dykke den ned i vandet, så popper den op igen. Så der er altså en eller anden opdrift på den, der skubber den op ad vandet. Så her, der har jeg en flise, som jo tydeligvis er noget mindre end træklodsen. Og ja, den går altså til bunds, ned i vandet her. Så hvordan kan det nu være, at den går til bunds, når træklodsen her, som jo er noget større end flisen, den faktisk popper ovenpå? Få svaret sidste video. Det kommer nok næppe som nogen overraskelse, at stenen den sank til bunds, og træklodsen flød ovenover. Men hvorfor er det egentlig, at stenen synker, når træklodsen den flyder? For at finde ud af det, så er vi nødt til at se på, hvordan vi kan beregne opdriften på de her to ting. Og for at beregne opdriften, så skal vi se på de kræfter, som både stenen og klodsen er påvirket af. Hvis vi ser på stenen, så er den dels påvirket af tyngdekraften og påvirket af en opdrift. Opdriften den hidrører i virkeligheden fra, at vandet det trykker på alle sider af stenen. Tryk, det skal vi huske på, det er jo defineret som kraft per areal. Så for at udregne, hvor stor en kraft det her tryk det påvirker stenen med, jamen så kan vi isolere kraften, og vi får altså, at kraften den bliver lig med tryk gang areal. Der vil så være en kraft, som påvirker stenen oppefra, og en, der påvirker stenen nedefra. Så vil der være to kræfter, der påvirker fra hver sin side på denne her led. De to de går ud med hinanden, så dem vil vi ikke se på.
Og tilsvarende vil være en kraft, der påvirker stenen forfra, og en, der påvirker stenen bagfra. Og de to kræfter, de ophæver også hinanden. Så det eneste, vi egentlig vil se på nu, det er den kraft, der påvirker stenen oppefra, og den kraft, der påvirker stenen nedefra. Så hvis vi kalder den kraft, der påvirker stenen oppefra for F1, og den kraft, der påvirker stenen nedefra for F2, så kan de altså beregnes som trykket i den højde, hvor den øverste af stenen ligger, gange stenens overflade af, og trykket i den højde, hvor det nederste af stenen ligger, gange dens overflade af. Her har jeg brugt det samme areal, og det er jo fordi, at vi antager, at stenen den simpelthen bare har samme overflade i toppen og i bunden. Vi får altså brug for at beregne det her tryk, og det er jo altså trykket af den væskesøjle, som ligger ovenover stenen. Og trykket af den væskesøjle, det kan beregnes som densiteten af væsken gange tyngdeaccelerationen, og så gange højden af den væskesøjle, der er ovenover. Der er jo tale om to forskellige højder af væskesøjlen her, eftersom det her stykke af stenen ligger højere oppe end det her stykke af stenen. Så hvis nu vi sætter det ind i de her to formler, så får vi altså, at det er densiteten af vandet gange tyngdeaccelerationen gange højden af væskesøjlen over toppen af stenen gange stenens overfladeareal. Og hernede bliver det densiteten af væsken gange tyngdeaccelerationen gange højden af væskesøjlen, der ligger over bunden af stenens bundareal. Så det kommer altså til at se ud på den her måde. Når vi så skal udregne opdriften på stenen, så vil det være forskellen mellem de her to kræfter. Så vi vil sige, at den her kraft hernede, den har en større væskesøjle liggende ovenover sig, end vi har heroppe. Så det vil sige, at hvis vi trækker de to fra hinanden, så får vi altså den nettokraft, som stenen bliver påvirket med fra væskesøjletrykket. Og det er det, vi faktisk vil kalde for opdriften. Så opdriften, den er altså lige med den kraft, som der bliver skubbet med nedefra, minus den kraft, som der bliver trykket med oppefra. Og det kan vi altså så regne ud nu ved at indsætte de to formler, som vi har for de to kræfter her. Så bliver densiteten gange tyngdeaccelerationen gange højden over bunden gange arealet minus densiteten gange tyngdeaccelerationen gange højden af væskesøjlen over toppen af stenen gange med arealet. Og her der kan vi jo se, at de fleste af tingene de går faktisk igen, både densiteten, tyngdeaccelerationen og arealet. Så det kan vi sætte uden for en parentes. Så vi får altså densiteten gange tyngdeaccelerationen gange arealet. Og så kommer der så til at stå H2 minus H1. Men H2 minus H1, det er jo forskellen på højden fra bunden og op og fra toppen af stenen op. Så når vi trækker de to afstande fra hinanden, så får vi det her stykke. Og det stykke, det svarer jo lige præcis til stenens højde eller stenens tykkelse. Og når vi tager stenens tykkelse og ganger den med dens overflade, så får vi stenens volumen. Så det vil være densiteten gange tyngdeaccelerationen gange stenens overflade gange dens tykkelse. Og det her, det giver stenens volumen. Så i alt så får vi altså densiteten gange tyngdeaccelerationen gange med stenens volumen. Så det her, det er altså simpelthen faktisk Archimedes lov, der siger, at opdriften på en eller anden genstand, der bliver nedsænket i vand eller en anden væske, det vil være densiteten af væsken gange tyngdeaccelerationen, og så gange volumenet af det legeme, som bliver nedsænket i vand. Så nu skal vi prøve at se på, hvad er det så, der gør, at en genstand den flyder eller synker. Jo, altså vi har jo to kræfter, som påvirker vores sten. Den ene, det var opdriften, som vi kan udregne med den formel, vi lige så før. Og så er der selvfølgelig også tyngdekraften, som påvirker vores sten. Og tyngdekraften, den er jo givet ved massen gange tyngdeaccelerationen. Nu vil vi prøve gerne at udtrykke massen ved hjælp af stenens densitet og volumen i stedet for. Og det kan vi gøre ved at bruge definitionen for densitet, som jo er masse divideret med volumen. Så hvis vi lige regner en lille smule på det, så får vi, at massen kan skrives som densiteten gange volumen. Og her, der skal vi være opmærksom på, at den densitet, der er med at gøre her, det er densiteten for stenen, hvorimod den densitet, der havde med opdrift at gøre, det er densiteten på væsken, altså i det her tilfælde vand. Så dem skal vi lige kende forskel på. Hvis en genstand, den skal flyde, jamen så må det være, hvis den kraft, der forsøger at skubbe stenen opad, den er større end den kraft, der forsøger at skubbe stenen nedad. Så det vil sige, at hvis stenen den skal flyde,
så skal vi altså have, at opdriften den skal være større end tyngdekraften på stenen. Så lad os prøve at se, hvordan den ulighed så kommer til at se ud en gang. Opdriften kunne vi jo skrive som densiteten af væsken gange tyngdeaccelerationen gange genstandens volumen. Og det skal altså være større end tyngdekraften. Og hvis vi bruger den her formel for massen, der skal være lige med densiteten gange volumen, jamen så får vi altså, at det bliver stenens densitet gange tyngdeaccelerationen gange dens volumen. Og det kan vi sætte ind herover, så vi får altså stenens densitet gange tyngdeaccelerationen gange volumen. Og i den her ulighed, der kan vi se, at volumen går ud med volumen, tyngdeaccelerationen går ud med tyngdeaccelerationen. Så det betyder, at densiteten af væsken skal altså være større end densiteten af stenen, hvis stenen den skulle flyde. Og omvendt selvfølgelig, hvis den skulle synke, så ville vi kræve, at opdriften var mindre end tyngdekraften, og så ville vi få, at væskens densitet skulle være mindre end vores stens densitet. Og det er lige præcis det, der er tilfældet. Stenen har en større densitet end vandet, derfor synker den, og træklodsen den har en mindre densitet end vandet, og derfor flyder den. Så er vi nået til, at jeg kan løfte sløret for, hvorfor det var, at det var så hårdt for mig at pumpe mit subbræt op, som skulle have et tryk på lidt over 1 bar, og hvorfor det var forholdsvis let at pumpe cykeldækket op, som jo skulle have et tryk på 5 bar, men hvor jeg i hvert fald fik pumpet det op til 3,5 bar. Så vi skal simpelthen se på, hvordan det er tryk, det definerer, og tryk er defineret som kraft per areal. Det med andre ord at sige, at den kraft, som jeg skal trykke på stemplet i henholdsvis pumpen til subbrættet og pumpen til cyklen med, den kan altså skrives som trykket gange med arealet. Og nu kan vi jo se her, at arealet, tværsnitsarealet af subbrættets pumpe er jo væsentligt større end tværsnitsarealet for cykelpumpen. Så selvom trykket her det var 3,5 gange større på cykeldækket, så var stemplet altså så meget mindre, at den kraft, jeg endte med at skulle pumpe med, den faktisk blev mindre. Det er også noget, man udnytter i hydrauliksystemer. Hvis en, for eksempel man skal have en gravko til at grave med en meget tung skovl og grave en meget tung skovlfuld jord op, jamen så udnytter man det ved at have noget hydraulikolie under højt tryk. Og hvis det hydraulikolie så trykker på et stempel med et stort overflade af, så kan stemplet i sig selv trykke med en rigtig stor